Vi skal snakke om, hvordan vi laver nogle løver til Danmark. Det er sådan set en idé. Og grunden til, at Case er vigtigt, det er fordi, at Cannes er gået fra at være film og print og outdoor til at være en case-konkurrence. Langt de fleste kategorier i Cannes inkluderer en eller anden form for case-video. Og hvor man kan sende en film ind til en kategori, og måske lidt craft, hvis man er gået amok med noget animation og sådan noget. Så kan man sende den samme case-video ind i 10 kategorier. Så der er jo lidt større udbytte muligheder for det. Så det er noget, vi fokuserer rigtig meget på, på bureauerne rundt omkring i verden, som går efter priser. Vi laver i Grey New York cirka 10 case-videoer om året. Det er ikke dem alle sammen, der ryger ind til Cannes, fordi det er noget helt andet. Man kan jo ikke sende 10 film ind i 10 kategorier, så bliver man ret hurtigt fattig. Men vi vælger de 3-4 bedste af dem ud fra, hvad de scorer i vores Creative Council, som er sådan et globalt mini-Cannes. Alle dem, der sidder i vores Creative Council, har været i Cannes-juryen, så det er sådan en slags sådan Cannes-jury-simulator, vi har. Der skal man score rimelig højt for overhovedet at få lov at sende sine ting ind. Så det er ligesom sådan, grunden til, at det er så pisse vigtigt at snakke om case-videoer. Jeg skriver de fleste af de case-videoer, vi har, eller er involveret i at lave dem. Det er sådan, de skal falde på mig, fordi jeg har vundet flest løver på bureauet. Så de tror, jeg ved alt om det. men altså, det er jo sådan en glidende udvikling, hvor folk går fra at producere reklamefilm, og nogle enkelte sidder stadigvæk og laver printannoncer, til man faktisk mere og mere som kreativ har det som en del af sin hverdag at skrive de her ting. Fordi, som du er inde på, Michael, så er det jo i dag en del af virksomhedernes PR-strategi at have sådan en eller anden form for dokumentering af hvad man går og laver. Så kan vi kalde det en case-video, eller det kan blive en viral ting, det kan være PR-redskab, det kan være noget, man sender ud til medier, det kan være noget, man deler med sine Facebook-venner, eller hvad det nu er. Men der bliver ikke lavet ret mange kampagner i New York, uden at der er en eller anden form for case-lignende ting, der hører til. Og når man så er i gang, så kan det jo lige så godt blive til en rigtig case-video, man kan sende ind til kan, når man går lige og sidder og laver. Jeg har sådan en ret praktisk tilgang til at lave de her ting. Det vil jeg dele med jer, så I kan sådan få et indblik i, hvordan jeg tænker, når jeg laver det her. Det er lige fra, hvordan vi laver en case, men også til, hvordan sender man den ind, og hvorfor er nogle cases ikke vinder. Og hvorfor er der nogle cases, der vinder, selvom der er sgu ikke ret meget indhold, men det er bare rigtig, rigtig godt pakket ind. Så jeg vil starte med at vise en case, som er ret god indpakning af ikke ret meget. Men det kommer fra et bureau, som er gode til at lave sådan noget. Hvordan var det, Niels? Et hak. There once was a library. A beautiful, busy, award-winning library. Unfortunately, times were hard. The city of Troy, Michigan no longer had enough money for its library, so it scheduled a vote, asking the townspeople to approve a small tax increase. This angered an anti-tax group known as the Tea Party. Well organized and well funded, they started posting vote no signs, mailing flyers, and making noise. They dominated the conversation, changing the topic from library, books, and reading to taxes, taxes, taxes. With no money and an election less than a month away, the library needed help. They needed something attention-getting, audacious, maybe even vile. So we decided to form a group of our own and started planting signs around town that said, "Vote to close the library August 2nd, book burning party August 5th." The idea of book burning is bad enough, but gleefully making it a party, well, that angered people enough to send them to our Facebook page. You people are sick. This is disgusting. Reject the wackos. Vote yes. But we didn't stop there. We created videos. Imagine this times 200,000. How cool is that? Posted on Twitter. The Troy Library might be short on money, but it has books to burn. Created items for sale. A book bag. How ironic. We placed newspaper ads, created check-ins, posted flyers, and lined up entertainment. You guys are booking a band? People became enraged.
Why would you burn books, idiots? This is horrible. Cheap imbeciles. What the f*** is this world coming we to? We should burn your signs instead. Complete and total this idiots. Is really shut this page down. Pathetic. Jerks. They posted their own links, shared with friends, debated the merits of libraries and the audacity of burning books. The conversation spread from Facebook to city council meetings, from newspapers to TV. It grew from local to national, even international news. Once it reached a fevered pitch, we revealed the true intent of our campaign. A vote against the library is like a vote to burn books. And people started posting, tweeting, and reporting all over again. In the end, we had changed the conversation completely from taxes, taxes, taxes to library, library, library. And on August 2nd, the yes voters, voters who don't normally turn out to vote, turned out at levels 342% greater than projected. And the library won by a landslide. The town's library, its beautiful, award-winning library, had been saved. Not every story at the library has a happy ending. Fortunately, this one did. There's so much in it. Altså, det er jo lige ved at være blomsterhandleren nede i hjørnet. Det er et bibliotek i en lille amerikansk by, hvor et af de mere kreative beboere går ind og laver en sjov aktivitet. Men I kan jo næsten se på de videoer, de har lavet, hvor de sætter de her skilte op. At, er de fire skilte? Det er de samme fire skilte, der går igen. Altså, der skal ikke meget til, men det er pakket helt vildt godt ind. Og det her det er en case, der har vundet en del sidste år i kampen. Og vi snakkede meget om det på bureauet, og sagde, fuck, men der er jo intet i det. Altså, det er jo seriøst, de har printet fire skilte, og så lavet noget Facebook, og det er jo kostet nothing. Men alligevel, så er det måske en af de cases, der er bedst lavet, altså rent grafisk, og det er skrevet pisse godt, og man forstår det, og de sætter, altså, de er ikke op imod, de er op imod The Tea Party, altså, det er nemmere at forholde sig til historien, der er en god historie til dem, og så videre. Men det er et godt eksempel på, hvis vi skal have nogle løver til Danmark, at her kan vi jo snit være med. Altså snit. Altså ikke lige, at I skal finde det lokale bibliotek og lave kampagne for dem, men altså hele den her diskussion om, hvorvidt at man skal have Coca-Cola eller Budweiser for at vinde en løve, det synes jeg altså, at det her beviser, at det behøver man altså ikke. Man kan godt have det lokale bibliotek, hvis man gør det godt. Der er nogle helt faste regler, Michael var inde på nogle af dem, men jeg klikker lige hurtigt igennem. Det skal være kort og præcis, det skal være let at huske, det skal se fedt ud, der skal være en god historie, det skal være anderledes. Altså der er lidt træthed i at se case-videoer, så der skal være et lidt anderledes spin på det. Det skal virke overbevisende, det skal være relevant problemstilling selvfølgelig, man skal kunne tale om, hvad det er for en baggrund. Hvad for en udfordring eller challenge er det, vi er op imod? Hvad er det for en indsigt, vi bygger på? Hvad er vores idé? Man skal kunne vise sine kampagneelementer, og man skal vise resultater. Og så skal der være tusindvis af likes og reaktioner fra folk, og en masse gratis media impressions, helst en milliard. Og så skal det sgu nok gå. Hvis man har alle de der med, så er man ikke helt ringt. Altså det, hvis alle de der ting er med i ens video, så har man sådan set fat i den lange ende. Når det så alligevel ikke lykkes, så er det fordi, at selv den bedste case-video jo ikke kan gøre lort til lavkage. Altså, det er jo sidste ende en kreativ konkurrence. Så selvom The Troy Library er en lille kunde, det er måske faktisk ikke en kunde i virkeligheden, så er det alligevel en pissegod idé. Altså en book-burning after-party, hvis du er født. Det er ret langt ude. Så det starter jo her. Altså, I skal jo altså lave nogle fede idéer. Altså idéer, som appellerer til en international jury, og som ikke løber an på at være kun baseret på lokale indsigter. Men altså noget, som har noget. Når så I har en god idé, så kan det altså meget godt betale sig at lave en case video. Det øjeblik, at I får idéen, og har tænkt jer at begynde at implementere den her idé, så starter case videoen. Altså det er ligesom at planlægge et dokumentarfilm. Det er fuldstændig det samme. I skal have en masse footage, I skal have en masse reaktioner, behind the scenes, b-roll, alt sådan noget.
hvis I er ude og lave tv-film alligevel, så sørg så for at have b-roll. Altså, hele tiden gør det selv, altså film selv en masse halløj, eller også have et hold, der ikke laver andet end at filme, hvad skete der egentlig, og hvad lavede vi, og reaktioner, og interviews, og alt muligt. Jo mere I har at gøre med, jo lettere har I ved at sidde og stykke det sammen bagefter. Så det er altså fra det øjeblik, at man starter, og en af de ting, som næsten altid går i vasken, det er, at folk starter alt for sent, eller når vi er færdige med kampagnen, så skal vi også lige lave en case-video. Det er ikke sådan, det foregår. Case-videoen er en del af at lave kampagnen, helt fra starten. Ellers så bliver det svært. Der er ikke så mange, der sidder lige de her måneder og laver dem. Al respekt for det, fordi der bliver sikkert også lavet nogle fine nogen indimellem. Men det her, det er en proces, der tager et halvt år. Op til et halvt år at lave. Meget, meget simpel tip. Det er meget, meget svært at huske den ene kampagne fra den anden. Og det jeg altid anbefaler, det er, at man giver sin kampagne et navn. Altså det kan godt være, at den ikke var født med et navn helt fra starten, men det er altså rigtig godt at have et navn til kampagnen, når det er, I begynder at lave jeres case-video. Her er bare et par klassiske eksempler på kampagnenavne, som er lavet til lejligheden. De er nemmere at huske The Big Slap, eller The Great Slap. Det er nemmere at huske end den der med hende, den amerikanske komiker, som trak folk til Florida og så videre. Altså det giver bare mening. Og nogle af dem er jo business-idéer, som American Express, som vandt rigtig meget sidste år også med Small Business Saturday. Det er jo en større business-idé. Det hedder kampagnen jo egentlig faktisk. Men det fungerer altså også rigtig, rigtig godt, når man skal vise sin case. The Tab Project er måske en af de mest klassiske overhovedet af det her. Men giv jeres kampagne navn, og meget gerne et lille lækkert logo. Altså meget gerne. I kommer til at bruge det. Jeg har faktisk den regel, at man i sin case-video, efter de første 20 sekunder, skal vise det her. Og så skal I også lige vise det til sidst. Sådan, så I er sikre på, at juryen får den ind. Det er sådan en lille regel. 20 sekunder, så skal det være op. Og til allersidst, så har man sådan banket sin kampagneidé igennem. Så skal I huske, at juryen i Cannes består ikke af amerikanere og englænder. Så det er sådan et meget spraglet, sammensat forum af 18-20 mennesker, afhængig af, hvad jury det er. Og de fleste taler meget, meget dårligt engelsk og kommer fra de varme lande. Der sidder der amerikanere og kanadier, og der er også civiliserede mennesker, men rigtig, rigtig mange af dem, der sidder i juryen, og fordi Cannes er global, er meget ringe kørende på engelsk. Altså virkelig ringe. Altså i alle case-videoer er engelsk osv., men I skal bare, når I sidder og skriver de her ting, når I laver det, forstå, at I taler til nogle personer, der ikke er super hjemme i det, de skal se. De er virkelig ikke hjemme i det. Og det er den fejl, amerikanerne jo begår. Måske også derfor, jeg får lov til at lave de her ting, fordi en typisk amerikansk holdning er, at der ikke er nogen verden uden for USA. Så de har meget svært ved at forstå, at folk ikke lige ved, hvad reglerne er i NFL osv. Og når man ser en af de der NFL-spillere, at det er faktisk kun amerikanere, der ved, hvem de er. Så, og da vi har NFL som kunde, så kan I forestille jer problemstilling. Så hvad det hedder, tal, altså jeg kalder det indre-engelsk. Altså det er engelsk, men det er sådan, det er en lidt simpel form for engelsk, hvis I forstår, hvad jeg mener. Hvis I har nogle ting, som kræver, nu skal I skulle lige lytte efter, så brug supers, altså brug tekster. Ha' ikke for fine fornemmelser omkring det. Altså vi er gået fra tanken, på et tidspunkt talte vi om, at vi skulle have undertekster, selvom det var på engelsk, så er engelske undertekster, fordi især vores latinamerikanske kreative, de forstod ikke en bønnemand noget som helst, når de skulle vurdere tingene. Altså, vi lavede nogle gange sådan en test. Nu viser vi jer en casefilm, så prøv at fortælle, hvad den handler om, men de har ikke fattet en skid, altså overhovedet. Og det er altså folk, der sidder i juryen. Det er bare så, I lige klar over, hvem er det, vi taler til. Det er ikke englænder alle sammen. Så husk det.
Han er lidt politisk, og alle awards show har en eller anden form for lobbyisme indbygget. Det allerbedste, det er, at han sidder i juryen. Det er meget, meget få medlemmer af juryen, der ikke kommer hjem med en pris. Det ved jeg ikke, om det er lidt pres. Men det er faktisk sådan, det foregår. Der bliver næsten spurgt rundt, er der nogen, der mangler en pris? Det er lidt sådan der, og det er meget vigtigt, at man har et kendskab til nogle personer, der sidder i juryen. Og det kan være lidt svært at kende nogen i alle juryer, men så meget desto vigtigere er, at man bruger, hvis man er med i et internationalt netværk, eller har nogle venner, fordi man har siddet i juryen før i nogle andre sammenhænge, og kender nogle folk internationalt, og du er så fuld med nogen i baren, på godt og bare, eller hvad nu er, brug det. Altså, det er så dumt ikke at gøre det. Alle de andre gør det, det kan jeg godt fortælle. Hvis ikke man gør det, så står man altså lidt tilbage og er bagud allerede. Altså, det er ikke en dansk mentalitet, det her overhovedet. Og der er også nogle lande, hvor de overdriver det. Specielt de spansktalende lande, der er det altså decideret pinligt at opleve, hvad de foretager. Både mens de sidder i juryen og udenfor og frem og tilbage. Altså, det er ren politik. Men de hjælper hinanden, og ham fra Argentina hjælper ham fra Brasilien, som hjælper ham fra Mexico osv., og de kommer alle sammen hjem med løver, og det fungerer for dem. Og de går meget op i det. Og vi har det lidt sådan, det skal være rigtigt, det skal være reelt og sådan noget, ikke? Men det skal vi altså bare lige passe på med. Og en priser er et stykke politisk benarbejde, det er lobbyisme. Man er op imod, med, uanset om man har lavet verdens bedste idé, så er man op imod 50 andre, der har lavet verdens bedste idé. Og de kan altså ikke give løve til dem alle sammen. Så det er altså også, hvem der har lavet det, og hvor gode relationer man har til hinanden, som har en indflydelse. Og vi er pisse dårlige til det. Det er bare så, at I ved det generelt. Vi, der er et eller andet med vores mentalitet, som gør, at vi ikke pusher vores arbejde. Men der er altså andre steder i verden, hvor de gør alt for at pushe deres arbejde. Så del din case, eller hele taget, altså det skulle faktisk ikke være en case, eller en film, eller en print, eller også del det med kontakt. Altså, del det med alle jeres kontakter. Få lavet en systematik omkring det. Både for at push sit arbejde, så man står bedre, når det skal uddeles priser. Det er den ene del af det. Den anden del af det, det er, at hvis man kender de rigtige mennesker, som har siddet i juryerne, og som man stoler på, så er det en rigtig, rigtig, rigtig god idé at lægge sin sådan forfængelighed til side, og så få input på det, man har lavet. Jeg ved godt, det er frygteligt, fordi det betyder jo, at folk kan sige, at det er for lort, det der. Altså, det er for langt og for kedeligt, og jeg forstår ikke, det handler lidt og din idé. Jeg tror, din idé er fed, men beskriver den helt vildt dårligt. Det skal man altså have lov at høre på en gang imellem. Fordi det er det, der betyder forskellen mellem en shortliste og en sølvløve. Og det er en pinefuld proces, når vi sidder derovre cases, som vinder i Canada, altså Canada-case, jeg ved det, som man viser Canada-case, jamen den har været tykket og knæppet, jeg ved ikke hvor mange gange, før han endelig siger, den her tror jeg fandme kan vinde. Men den første ud, jeg lige lort. Altså, når du sammen viser den her Canon case, Beyond the Still Limit, så kan vi godt se, at det er en fed case. Men altså, jeg så første udgave med den, det var det værste pis. Altså, der var ikke nogen, der fattede noget som helst. Men den proces at få den feedback, altså, det skal man bare. Og der kan det være svært, hvis man sidder i sin egen lille, selvfede verden, og man er måske på et bureau, hvor alle folk er fede, og du er fed, og jeg er fed, og alle er fede. Og hvor man ikke siger noget, så noget til hinanden rigtig. Det er jo mange steder, sådan har jeg hørt. Gå ud, tag fat i, have nogle mentorer, som er gode, og som er brutalt ærlige. Fordi det sidste, altså, det sidste, I har lyst til, det er for at vide, at noget er godt, når det er lort. Så ved jeg ingenting. Og det er de sidste marginaler, der gør forskellen. Hellere indsende jeres bedste case i 10 kategorier, end at indsende 10 forskellige arbejder i
vil jeg sige, en lille kategori. Det er lidt hårdt, fordi det kan sagtens være, at det betyder, at I skal smide en masse surt brugte penge væk, som jeg bliver brugt på at lave casevideo, men det er bare sådan, at der er lidt matematik i kanden. Altså, hvis man gerne vil have 10 øver, så skal man sende 100 arbejder ind til kanden. Og det er bare sådan, at når dagen er omme, så er det 2 eller 3 forskellige ting, der vinder. Altså, vi vandt 9 løver sidste gang på 3 forskellige ting. Og grunden til, at vi vinder 9 løver, det er, fordi de er sendt ind i hver 10 kategori. Altså, vi suger simpelthen, altså, de 3 stykker arbejde suger alle priser op i de kategorier, de bliver sendt ind i. I stedet for at sprede det ud. Der er lidt med dansk mentalitet, tror jeg, at vi godt lide at være flinke over for hinanden. Og det vil sige, at du skal også sende noget ind, og jeg skal også sende noget ind, og alle skal sende noget ind, men byråerne øger altså deres chancer ved at fokusere på ganske få ting, som de sender ind i alle kategorier. Alt, hvad der overhovedet er muligt at sende ind. Også ting, hvor man tænker, best use of games, altså. Men hvis man vinder guld der, så er det jo fint. Altså, en løve er en løve. Der står jo ikke på den, om det var best use of games. Så det er simpelthen en af måderne. I ved det jo godt, og det er pisse irriterende, og der skal ikke lige skulle gå Nørre Mikkelsen ind eller noget som helst, men 30-35% af jeres samlede score i kanden er resultater. Altså 30-35% af vurderingskriterierne, det er, hvilke resultater skabte det her. Og igen, jeg er så heldig at arbejde med Procter & Gamble, og hvis der er noget, de er gode til, så er det at samle resultater af alt, hvad de foretager sig, så det er aldrig i problemer med det. Men der er rigtig, rigtig mange kampagner, hvor man ikke ved, hvordan fanden virkede det. Altså, vi har ingen solide data, vi har ikke en skid. Vi kan måske se nogle Facebook-likes og sådan noget, men vi har ikke noget. Der er det altså, vend jer til tanken om at lave et stykke kreativt resultatindsamling. Jeg prøver at vise, hvad vi gør. Det her, det er fra en af de kampagner, jeg har arbejdet med. Så laver vi simpelthen en infographic på alle de resultater, vi lige kunne finde. Altså dem, som er væsentlige. Den her infographic bliver i øvrigt så til resultatdelen af den case-video, der så bliver lavet. Altså vi bruger simpelthen grafikken derfra, og selvfølgelig animere og gøre levende og sådan noget. Men vi har jo alt indhold der, lige pludselig. Og vi har undkøbet et look for, hvordan det skal se ud. Men det er altså et meget godt redskab at have, når man skal lave case video. Og det skal altså helt være altså gode resultater. Der skal være noget substans i det. Altså, sagt på en anden måde. Alle viser nogle udklip fra nogle webblogs, og alle viser lidt likes, og i perioden, hvor kampagnen kørte, fik vi så også meget. Altså, der skal noget solidt på, der skal lidt mere i det, og meget gerne resultater, som står mål med det, man satte sig for at gøre. Altså, det er lidt sådan, resultatdelen i rigtig mange case-videoer er lidt generisk, altså det er de samme ting, alle viser. Men hver kampagne har jo sine egne målsætninger, altså i The General Store, så burde man jo sige, okay, et resultat er, at folk de forbinder generositet med en sådan bær. Altså det er jo, hvor mange gør det så. Altså sådan nogle ting, som hvor resultaterne hænger sammen med det, kampagnen satte sig for, de betyder altså mere end de resultater, som alle viser. Den type resultater, som alle viser. Så vil jeg lige vise en anden case, som jeg synes er en af de flotteste cases. Altså igen, en af de flotteste cases, men der er ikke så meget i det. Altså det er sådan en case, hvor man siger, okay, når man dissekerer det, hvad fanden er der så i det? Altså det er flot lavet, og det er lækkert. Måske en af de best art-directed case studies, der overhovedet er lavet. Men indholdet er måske ikke sådan særlig opvisende, men den vinder alligevel en frygtelig masse pris. Så derfor har jeg taget den med. Fordi der kan man sige, at det er casen, der afgør det, og ikke så meget ideen. Bing, Microsoft's search engine,
came to us to drive trial of Bing search and maps and increase their relevance with a young audience. At the same time, we knew that Jay-Z would soon be launching his autobiography, Decoded. With one big idea, we harnessed this epic moment in pop culture, connected our client to a new demographic, and gave millions a reason to use Bing. We started by putting every page of Jay-Z's book out in the world, every day for a month, prior to the book's release. But the pages weren't just randomly placed. Every page's location was inspired by the story on each page, putting Jay-Z's entire biography in context. Fans could actually walk through Jay-Z's life right where it happened, finding pages in 13 major cities in the US and abroad, searching for everything from huge iconic billboards to unique collectible items. And if the media didn't exist near Jay-Z's life landmarks, we created it, taking the campaign to places money just can't buy. Gucci made custom jackets stitched with a page. A Cadillac wrapped with pages paid homage to the birthplace of New York hip-hop. A page about Big Pimpin' covered the bottom of the Delano Pool. Even a bronze plaque was installed in the Marcy Projects, where Jay-Z spent his childhood. We let the story on each page determine each location. The unique pages covered hundreds of thousands of square miles. And as they were unveiled around the world, Bing tied every element of the campaign together with an integrated online game that directed fans to each page on the streets. Clues to the page locations were released daily through Facebook, Twitter, and radio. And every day for a month, millions of people gathered to solve the latest clues, guiding them to the exact street locations on Bing search and maps, documenting and claiming the pages they found. The unique framework allowed anyone, anywhere, to walk the same streets and find a page. And over the course of the month-long campaign, they chased fame of their own as they assembled the book digitally at bing.com/Jay-Z before the hardcover hit stores. Every single piece of the campaign was woven together with Bing technology to allow fans to experience his story. Average player engagement on our website was over 11 minutes. Jay-Z's Facebook followers grew by 1 million. And Decoded hit the bestsellers list for 19 straight weeks. Decode Jay-Z's success was covered by every major news outlet, every major cultural influencer. Even other celebrities weighed in. Bing became part of the pop culture conversation. And in only 1 month, Bing saw an 11.7% increase in visits, entering the global top 10 most visited sites for the first time, and earning 1.1 billion media impressions. Jeg synes, det er utroligt flot. Selv resultatdelen er jo ret fed. I virkeligheden, super lækker resultat. Men først og fremmest, rigtig flot pakket ind. Musikken er fed. De er selvfølgelig hjulpet af, at Jay-Z er en del af selve kampagnen. Det hjælper altid lidt. I skal lige vide, at Cannes i år har valgt at fokusere meget på, at I har rettigheder til det musik, I bruger, og billeder og sådan noget. Det er lige det sidste tip, vi lige fik. Sidste uge. Vær opmærksom på det. Det er noget at gøre med offentliggørelse. De udgiver jo vinder og sådan noget bagefter, så de vil rigtig gerne have rettigheder og sådan noget, det ikke er et issue. Så, noget, så det, at man lige bruger en eller anden kendt hitsang, det er måske ikke lige den vej, man skal gå. I øvrigt så bliver man også som jurymedlem fuldstændig irriteret over at høre de samme 3-4 sange. Altså Coldplay eller hvad fanden det nu er, ikke? Altså det bliver man fuldstændig hjernedød af at høre på. Så men det, jeg mener med lækkerhed, altså, ja, altså, det her er jo ikke lavet af, altså, den her case er jo ikke lavet kreativt, som synes, det er fedt at lave en reklamefilm. Altså, det her bureau, Joker, de synes jo, case-videoer, det er det fede. Altså, så de er mestre i at lave. Altså, det er der, hvor de viser deres kreativitet, og derfor ligger de rigtig mange ressourcer i det. Både at skrive dem og lave dem, og det er en stor del af bureauets profil. Altså, jeg kan jo kun anbefale, at det er en del af alle kreatives tilgang til at være kreativ. Det er, at man tilegner sig en evne til at skrive dokumentar. Altså, der er jo ikke nogen, der skal følge den form, som man havde for 10 år siden, eller for de første case-videoer begyndte at dukke op. Man kan jo sagtens udfordre det her og gøre det super fedt. Altså, at det i sig selv er et kreativt interessant ting at arbejde med.
Og jeg synes, den her video er et godt eksempel på, at, at det kan man godt. Næste case gjorde i hvert fald for mig, at, at den der PR-branche der, som jeg ikke havde noget specielt kreativt øje til før, de lige pludselig kom ind på banen. Det er ikke nogen hemmelighed, at en rigtig, rigtig stor del af alt, hvad vi foretager os i dag, handler om at skabe PR. Altså skabe buzz, skabe et eller andet omtale, eller men, om det enten er viralt, eller at folk snakker om det. Og den her kampagne var kan man sige, den, måske den, som for alvor viste, hvordan man skal gøre det. Det er samtidig også en utrolig god case-video, i min opfattelse, men det er først og fremmest en rigtig, rigtig god idé, fortalt på en super enkel måde. For work. Well, you may want to consider moving to Australia. Australia's Tourism Bureau looking to fill what it is calling the best job in the world. Could this be your new office? Hamilton Island, off the coast of Queensland, needs a caretaker. Duties include feeding ocean fish, cleaning a pool, and collecting deliveries of mail. It comes with a rent-free three-bedroom villa with plunge pool. All this and a salary of about $8,800 a month. As you might imagine, the regional director says response to the ad has been overwhelming. Apart from being a very clever way to publicize an extremely beautiful part of Australia, I think what this position reflects is a desire to say to the world, look, this is a wonderful place to come and travel to. And all you have to do is write a weekly blog. That can't be right. There's no catch. This is a real job. I'd be very good at it. You'd have to remember to feed the fish. Video applications, including one from the Vatican. All applicants have to do is submit a 60-second video to this website, islandreefjob.com. Hi, I'm John, and I'm a police officer in England. You can tell by the silly hats. I come from the ice tundra of the world. It's really cold here in Connecticut, and I'd love to go to your paradise. My dad was the great entertainer, Mr. Dean Martin. Oh, do you think all we do is eat sausages and sauerkraut? Well, let me prove you wrong, because I'm definitely not one of them. Yoo-hoo! Yoo-hoo! Here I am! Here in the north of Sweden, the sea is covered with ice. So if you want to go snorkeling, you need an icebreaker. So we're going to allow the public to vote for their favorite candidate. We'll pick another 10, we'll fly them across to Hamilton Island for a final interview, and then pick the successful candidate. It's very tempting. What do you sign up for that one, yeah, huh? Yeah, sounds like tough work there. Watch the whales. So if you're not here tomorrow. Maybe they accepted me. I don't think so. Australia. Yeah, right. Oh, man. Det er PR, og det er den vandt også i PR-kategorien. Men der er bare ikke noget mere overbevisende i en case-video, end at lade presseomtalen ligesom fortælle historien. Og jeg ved godt, at det er jo ikke bare noget, man lige får, men omvendt, så tror jeg, at man godt kan gøre mere for at få det. Altså, de seneste case-videoer, jeg har arbejdet på, så er hele introen, hele setup'et, er faktisk bare medierne, der fortæller om det her. Altså, hvad er det for noget? Og om det er så artikler i New York Times, eller det er tv-indslag, eller hvad det nu er. Og det, jeg tror virkelig på, at hvis I fokuserer på det, så er de kampagner, I sidder og laver, de kan få meget mere PR af den slags. Altså, medierne leder jo konstant efter et eller andet at skrive om, eller og fortælle om, hvad enten det er morgen-tv, eller hvad fanden det hedder her i Danmark, hvor der er masser af luderstof. Masser. Så vi skal lige huske at få vores ting ind i de der medier. Fordi hvis de først sidder og fortæller om det,
altså, så har I jo masser af indhold til en case-video. I så her, det var stort set sat sammen af, altså der var lige en første del, hvor de viser deres meget lille annonce. Og så resten er jo faktisk fortalt gennem PR, altså PR-indslag, TV-indslag, så lidt man on the street og sådan noget, men det var vist, så vi bliver pludselig også fra noget TV-indslag. Det er super overbevisende måde at fortælle de ens historie. Så det kan anbefales. Så var der sådan lige en lille case her fra Østeuropa alle steder. Bare for at vise, altså det handler ikke om at komme fra de store lande nødvendigvis. Romania, Romanian Rum, som er et chokoladebar fra Rumænien, gik ud og vandt stort set alt for et par år siden med den her kampagne. På en meget charmerende og sådan meget lokal-agtig måde, hvor danske bruger silke, men vi har bare ikke gjort det endnu. Vi har ikke haft en Romanian Rum endnu i Danmark. Men jeg synes, alle dem, der er her, skal jo ligesom sige til sig selv, jamen det vil vi fandme have. Igen synes jeg, at det er en god idé, men det kræver ikke mange penge at lave den her idé. Og det er heller ikke nogen specielt fancy case-video, og den er ikke banebrydende. Jeg vil bare vise den for at lige være sikker på, at I alle sammen ved, at når først I så har sådan en sag her, jamen, så er mulighederne for at vinde, jeg tror, de vandt 8 eller 9 løver eller sådan noget på den her ene ting, muligheden for virkelig at fordoble den danske høst, det er altså lige pludselig meget til stede, hvis en af jer kommer op med sådan ting. Rom is for Romania. It's a genuine Romanian chocolate bar wrapped in the national flag since 1964. Its strong taste is well known for offering strong sensations. Tovarășe, nu tolerăm așa ținută de minijoc pentru tineretul comunist. Luați-o! The problem was that for the young, Rom was starting to become meaningless. Even worse, the economic and political crisis brought Romania's morale to a new low. În primul rând este vorba de reducerea fondului de salarii cu 25%. Young people now think that everything about Romania is just wrong. They actually believe they can make something of themselves only by going to another country. Things were not good for a chocolate with the national flag on it. The solution was radical. Our only shot with the young was not to follow them blindly, but to challenge their national ego. Next thing, we triggered a hot public debate by changing the well-known ROM overnight from this to this. The new ROM came with its own launch campaign in English. We Americans know about stars. We have stars on our flag. We reach the stars when we put a man on the moon. Now, ROM's a star too. How? We replace the Romanian flag with the American one, so Romanians can shine on too. Try the new ROM with the American flag with the taste of coolness. Suntem români, n-avem nevoie să îmbrăcăm un produs românesc într-un steag american ca să fie bun. Chiar frustrat pentru că e simbolul nostru național. Chiar nu mi se pare corect față de țara noastră, știi? The outdoors surprised the Romanians with even more annoying punchlines. It looked like an American takeover. The ads directed everybody to the campaign's website and Facebook page to join the debate. People assaulted the internet by the thousands to defend the Romanian flag and values. More than 10 causes started simultaneously on Facebook. Dozens of blogs commented and YouTube films fought for the old ROM. I live in Romania. I drive a Romanian car. And I eat the most traditional Romanian chocolate bar ROM. Then why the fuck am I speaking English? Moreover, supporters even organized a flash mob. Our specially created team responded in real time to the comments and fed the debate. E vorba de o campanie ceva mai uștită. Cineva își bate joc de noi. After one intense patriotic week, we brought back the old ROM. Hello again! Rumor has it you're not at all happy with the American flag on ROM. It was a joke. I'm just funny. ROM stays ROM no matter what. Romanian flag at all. The debate extended into primetime TV shows and public events. And as the final move, we launched the ROM anthem featuring real people.
In the first 2 weeks only, the campaign reached 67% of Romanians and generated €300,000 worth of free publicity. In the first 6 days alone, ROM's website had thousands of comments. Facebook fans rose by 300% and supporters launched petitions. All brand image indicators have exploded. But most importantly, ROM ousted the leader to become Romanians' most popular chocolate bar with 79% increase. In the end, ROM outperformed the markets by 20% in the most relevant channels, while the American ROM sold out. Det er sådan til en masse løber ud. Altså, det er jo ikke nogen fantastisk case video, men den har et eller andet. Det er charmerende. Det føles meget lokalt, men det er stadigvæk en sjov problemstilling, som alle kender, og det der anti amerikanske, det er noget, som juryen kan identificere sig med. Kan jeg nå en enkelt mere? Nej, jeg kan ikke nå en. Nogle spørgsmål til noget, det jeg har vist? Jeg skal lige fange mig lidt til. Hvad er det, du gerne vil vise? Jeg vil egentlig bare vise noget, der var mere sådan dokumentaragtigt, men det bliver rigtig lækkert. Ja, så siger jeg tak.